Hej og velkommen til en lille præsentation med titlen Intro til valg af SOP og SAP. Det var egentlig meningen, at den her lille præsentation skulle have været live inde på Discord-serveren, men i stedet for optager jeg den bare nu. Og det kommer jeg også til at gøre med alle fremtidige livestreams, så man kan vende tilbage til ting, hvis man har lyst, og man kan lidt nemmere forholde sig til det. Så ja, valg af SOP og SAP er virkelig skræmmende på mange måder, fordi det er en stor opgave, og den fylder meget. Så det kan være rigtig vigtigt at vælge den helt rigtige, øh, det helt rigtige emne. Og der kan være virkelig mange faktorer, hvad dine interesser er, hvilke lærere du har til rådighed, hvad din linje er, hvad din fag er, så videre. Men jeg håber, at den her præsentation kan give lidt indsigt ind i, hvordan man vælger SOP og SAP. Jeg kan gå lidt mere i detalje næste uge med nogle af de andre ting, hvordan man starter op. Men primært i dag kommer jeg kun til at tale omkring, hvordan man vælger emne. Så til at starte med vil jeg sige, at alt information... jeg ændrer lige mit kamera. Ups. Den gør vi lige lidt mindre her. Jeg ser lidt sjov ud, men det er måske også meget fint. Alt information, som jeg nævner i dag og taler om i dag, det kan findes inde på to forskellige hjemmesider. Og den første, det er HTX's egen, eller rettere sagt Undervisningsministeriets egen HTX-dokument, hvor de uddyber og fortæller om alt, hvad der overhovedet er at vide omkring HTX, og specifikt studieområdet, projektet SOP. Fordi jeg selv er HTX'er, så kommer jeg til at tale primært ud fra HTX, for det er det, jeg kender bedst. Men nærmest alt det samme, jeg siger, det passer også ind i en HTX, når I, der går på STX, senere skal vælge jeres SAP-projekt. Men fordi at HTX'erne, de skal vælge meget snart, så er det det, jeg kommer primært til at fokusere på. Så altid gå ind på den her hjemmeside, eller det her tekstdokument, der hedder HTX Undervisningsministerie plan. Det er en rigtig, rigtig god ting. Den anden hjemmeside, det er den her EMU hjemmeside. Nu kan jeg faktisk ikke lige huske, hvad EMU står for, men der er helt vildt mange gode spørgsmål, som folk tidligere har spurgt eller stillet omkring hele SOP'en, og det kan man også finde inde på det her link, jeg har sat ind. Og man kan jo lige pause videoen, hvis man har lyst, for at se, for at finde linket. Og de har spurgt alt mellem himmel og jord, så der er så mange ting, som jeg heller ikke overhovedet vil kunne besvare, som der står rigtig fint inde på den her hjemmeside. Det jeg prøver at sige med det her er, at man behøver ikke altid vente på at spørge sine lærere eller sine medstuderende. Man kan meget ofte finde ting inde på de her to hjemmesider, fordi det er også det, jeres undervisere har til rådighed. Så når I stiller et meget konkret spørgsmål til, hvordan noget bliver bedømt, eller hvad noget skal inkluderes, hvad der skal inkluderes, eller hvordan noget bliver bedømt, så er det faktisk også de her ressourcer, som de selv bruger. Så man kan gå direkte til kilden, i stedet for at vente på ens egen underviser. Yes. Så kan vi hoppe lidt videre. Og jeg optager stadigvæk. Ja, det gør jeg. Det er super. Så kan vi hoppe lidt videre. Så en af de første ting, der er med valg af emne, det er, at emnet, som man vælger, ikke kun er teoretisk. Så meget
i tidligere opgaver, så skriver man altid om teori. Teori, teori, teori. Når man teoretisk, så fungerer hjertet på den her måde, eller et gen fungerer på den her måde, eller teoretisk, så fungerer et protein på den her måde. Men i den her opgave, så kan man ikke kun bruge teori. Jeg rykker lige mit kamera igen, så jeg ikke ser så mærkeligt ud. Hold op. Sådan der. Jeg tror, at det er nogenlunde min hovedform. Så det må være godt nok. Så man kan ikke kun bruge teori, man skal bruge ægte data. Og det er noget, der er virkelig skræmmende. Det er noget, man ikke plejer at gøre, at bruge ægte data. Men man skal simpelthen forvalte et emne, hvor man tror, at der er noget data, man kan bruge. Og det er også derfor, jeg har skrevet, at man er nødt til at vælge noget, hvor data allerede findes. Fordi man har ikke særlig lang tid til at skrive sin SOP, SRP. Man er meget begrænset. Så hvis man har lyst til at lave et forsøg, så skal man lave et forsøg, hvor man allerede ved, at man kan få noget hurtigt data og hurtigt bruge det. Eller hvis man vælger et emne, hvor man allerede ved noget, hvor noget data findes. Og det er her, hvor den her Discord-gruppe er så praktisk, fordi at der er forskere herinde, der kan sende en data relativt hurtigt. Fordi man har også travlt, man har ikke særlig meget tid til at finde data, så det er rigtig praktisk, hvis man kan komme i kontakt med nogle forskere relativt hurtigt, og derfor få noget data. Dataen behøver ikke være kompleks, den behøver ikke være meget indviklet, men den skal være ægte. Man kan ikke kun bruge falsk genererede data, hvordan man tror det vil være. Man skal bruge ægte data, og det er et stort element af ens opgave, og noget som undervisere går rimelig meget op i. Og det er meget imponerende, hvis man har taget ægte data og simpelthen brugt det i ens opgave. Og med det, ja, man er nødt til at lave en sammenkobling af teorien og dataen, så du har både et stort teoristykke i din opgave og et datastykke. Men hvad der er vigtigst af alt i alt det her, det er, at man har vist, at man har tænkt over, hvorfor man har gjort de ting, man har. Man viser, at når jeg har den her data på grund af det her, man er nødt til at kunne argumentere for de beslutninger, man har taget. Så når I skal til at vælge emne, så spørg inde i Discorden, hey, hvad for noget data findes der? Prøv at, hvis I synes, at kræft er meget spændende, eller noget andet emne er meget spændende, prøv at søge efter emnet, og så prøv at se data bagefter. Der er rigtig mange gode ressourcer til at finde data med emner. Endelig spørg herinde også efter data og forskellige emner, fordi der er rigtig meget data, man gerne vil bruge til det emne, man ender ved at vælge. Så er det her med brug af metoder. Det er også noget, der bliver lagt meget stor vægt på. Og det kan være rigtig svært at finde ud af, hvad for nogle metoder, der passer godt til de emner, man har lyst til at arbejde. Og man skal nogenlunde forstå, hvad det er, man overhovedet har lavet. Og det igen, det er rigtig, rigtig svært, især når man ikke helt ved, hvor dybt et emne går, når man først starter med at vælge det. Jeg kan fortælle, at ud for egen oplevelse, at jeg havde ingen idé om, hvor dybt det faktisk gik, det jeg gerne vil arbejde med i mine opgaver. Og derfor så har jeg også skrevet det her til sidst, at det er bedre at forstå simple metoder, end ikke at forstå komplekse. Når du skal forklare, hvad du har lavet, og især til en potentiel mundtlig forsvar af din opgave, så er der mange, der er gået for dybt ind i noget, som de ikke forstår. Så når man kigger på emner, så behøver det ikke at være det mest komplekse i verden. Det kan være bedre bare at vide nogle generelle ting, eller det må gerne være lidt svært, men
Det er langt vigtigt, at man forstår, hvad man har lavet, og at man kan argumentere for det, man har lavet, frem for at, når nu skal jeg kurere kræft og kigge på det her super komplicerede data, der er lavet ud fra nogle computeralgoritme i noget matematik, man slet ikke forstår. Så komplekst behøver det ikke at være. Selvfølgelig er det stadigvæk svært, men det er bedre at forstå simple metoder og virkelig forstå dem, ved hvor de kommer fra, hvorfor har jeg brugt det, end at prøve at kaste sig ud i noget, som man alligevel ikke ender med at kunne forstå 100%. Ja, og så faktisk til sidst, det bliver gjort meget kort, hvor nemt kan man finde hoved og hale i det, man laver. Man skal bare prøve. Jeg har lige gjort et stort nummer ud af og metoder og data og det hele, men man skal bare prøve. Man skal bare google, man skal bare hygge sig, man skal tænke, hvad synes jeg er spændende allerede, og så prøve at se det. Hvis du synes, at diabetes er spændende, eller gener, eller proteiner, eller kræft, eller andet sygdom, eller bakterier, eller virus, bare google det, bare prøv, bare hyg med at lege rundt. Øh, for nogen, så tager det rigtig mange forsøg at finde det rigtige emne, og det kan være virkelig svært at finde ud af, hvad man har lyst til at skrive om. Men hvis der er et eller andet, man har oplevet i sit liv, noget sygdom, eller kender nogen, der har oplevet noget sygdom, prøv at google det. Prøv at google det og se, hvilke ting er der i det, og hvad er det for noget forskning, der bliver lavet. Man skal bare prøve sig frem. Man skal ikke være bange for at bare at lege med det. Altså for mig tog det rigtig mange forskellige emner, før jeg fandt det rigtige, fordi jeg gerne ville have en god balance mellem de fag, jeg skrev i. Så man skal endelig bare prøve, og det er slet ikke farligt at google kræftforskning, metoder eller diabetes research i Danmark eller et eller andet. Så dukker der nogle navne frem, eller igen, gå ind på Discorden og spørg, hey, har I nogle spændende emner, eller hvor burde jeg finde emner? Fordi det handler meget om at kommunikere, det handler meget om at prøve at række ud og prøve at finde nogle gode emner. Ja, og det er faktisk det. Har jeg flere slides? Det har jeg ikke engang, så det er en meget kort introduktion, men det er faktisk det der er, at man skal bare prøve at lege med det, og prøve at google sig frem til forskellige ting. Så endelig skriv inde på Discorden, hvis der er noget, og så håber jeg, at I finder et rigtig fedt emne, I bliver glade for. Hej!